I 1785 åbnede Ejderkanalen, eller den Slesvig-Holstenske kanal, som den officielt hed. Den var 34 km lang og gik fra Holtenavn nær Kiel ved Østersøen til byen Rendsborg midt i landet. Herfra kunne man sejle videre ad Ejderen ud til Nordsøen. Kanalen åbnede en forbindelse mellem Østersøen og Nordsøen, og den var meget hurtigere og meget mindre farlig, end at skulle sejle hele vejen rundt om Jylland. Den blev en stor succes. I løbet af få år var den Europas mest trafikerede kunstige vandvej, og for sin tid var den lige så væsentlig en trafikinvestering, som Øresundsforbindelsen og Storebæltsforbindelsen er det i vores tid. Man begyndte at grave i 1776, og 9 år senere var kanalen færdig. Den var 17-18 meter bred i bunden, og 29 meter ved vandoverfladen, og 3,45 meter dyb. 6 sluser som denne kunne hæve eller sænke skibene ca. 2,5 meter, så kanalens midterste del var godt 7 meter over havet. En datidig iagttager skrev, at sluserne, mere end Egyptens pyramider, fortjener at regnes til verdens vidundere. Skibe, der lastede op til 230 tons, kunne sejle igennem. Det var langt de fleste af datidens skibe. I 1700-tallet var kanalen langt den største trafikinvestering i den danske konges lande. Men den lå jo ikke i Danmark, den lå på grænsen mellem Slesvig og Holsten. Her var der stærk økonomisk vækst i slutningen af 1700-tallet, og det understøttede regeringen med investeringer, som for eksempel i kanalen. Med til succesen hører også, at Danmark og dermed Slesvig-Holsten formåede frem til 1801 at holde sig ude af tidens krige. Det betød, at handlen og trafikken på kanalen kunne blomstre i fred. Borgerne i Slesvig og Holstens byer dengang havde ganske god grund til at være tilfredse med deres regering og deres konge, og de hyldede ham altid, når han kom på besøg.